efter man havde... Altså man har haft et lidt forklaringsarbejde i forhold til den uoverensstemmelse, vi oplevede lidt tidligere på aftenen. Og da man fik opklaret, hvad det var, der gjorde forskellen, så gik det ellers hurtigt med at få godkendt den sidste stemme der skulle godkendes som okay. Men altså, desværre kan vi stadigvæk ikke sige noget om, hvilke kandidater, der har opnået valg til Inatsisartut, og hvordan det færdige resultat ser ud for Asiat. Så Inuit Ataqatigiit har jo Højborg i Asiat. Regner I også med, at det bliver det samme igen denne gang? Ja, det tror jeg sådan set godt, at man kan se, at der er fingerpeg omkring. Og det ser ud som om, at man sådan set beholder status quo, selvom jeg ikke kan sige noget om antal kandidater eller mandater, man har fået. Men det billede er vist ved at have tegnet sig nu. Og også i forhold til de politikere, der er velkendte ansigter i forvejen, også har fået genvalg til Inatsisartut, tør jeg vist godt nok sige. I er færdige, Asiat nu, Aqaluk. Er du lettet nu i forhold til, at de arbejdsopgaver er ved at være færdiggjorte? Ja. Selvfølgelig har det givet nogle lidt ekstra grå hår, at man skulle ud og lede efter en stemme, eller få en enkelt stemme til at stemme overens med den optælling, man havde. Så selvfølgelig har det givet lidt ekstra energiforbrug hos de enkelte medarbejdere, så da man så endelig fandt den der sidste stemme, og den kunne clears, og at man så stod i balance, jamen så kunne man tydeligt mærke, at alle medarbejdere her omkring valgstedet også blev lettet. Så selvfølgelig, selvom det kun er én stemme, så kan det jo give noget urolighed, men det er på plads nu. Mange tak for dine informationer, og have en fortsat god aften eller nat. Ja, der er vist nogen, der også er lidt trætte, som gerne vil hjem. Altså, I så lige før, at jeg var glad, før vi tog til Asiat. Men det er Adam Evans, som har været blandt politikerne, som jeg smilede af. Og nu skal vi jo så en tur i kirke måske. Nalagaffingorniar qangali nalagaffik pissaanerlunna alannassuserlummaani pigiuagarput hansip nalaannili taammanikku hansi nunatsinnutikip ajoqersuiniarlunigo hans igip kingorna atermi hansi taamaakkami naluara Doris. Politikkikut anersaat ilisarisilaarisiginnaartuma. Politikkik anersaara. Politikkik anersaara. Stormi. Suqartuguna. Anerlurunnaartissinaaviu. Illimmi. Ua nalua. Politikkut anersaat qaluttualaaru. Sukku anersaaq. Politikkikut anersaat oqaluttuarilaarsinnaaviu. Aapquilaqtis politikkik anersaaqarpuut sileqatigisitsuningaanni kikutaarminisaqartitaassisnunatsinni. Tassa ikiuiumattuneq imminutunniussimaneq taanna taadaarmeeqqanut inuusuttunut ummateqarnera taanna annertorut. Maanipu kangissinni partiinallera. Ilisianersaarsi kalaalерпалuttoruissu.
Tamaaruakkavi tässä kissarnerit maluilaassavara assusakkortugu naalaga pitsaanerti naalannattuterti eqqittilikki qinarumaarpaa Idiwami tumatumila qiyamilaartipamma Hallo Kai Peter. Hallo. Atassum anersaat oqaluttuarilaaru Kuutsi atassutaawo. Kuutsi atassutaamma atassummiippunga. Inumarluinarpu ila. Kikkullun taampuaafissaqaramik. Kisami Hans qaangissavaqput. Tässä illit anersaarsiorfiigutsugi maa taannaguneqarsinnau taamaattamik illit kliaviaatuna Hans Eged. Hans Eged Qannartunappaassuaveerussian igorluariullumikkuullumit taama pingaaruteqartiissumi qianarlu kiunukingullu naassangitsumi Siumut. Assat qaavnulio atuagaqunna assat qaavannuilleriarukku naalagaffi pissaanerlu naalannassuserlu naassaangitsumik Amen. ungaunippo paarinneqarputsi Pakatsiner ilaatsiu taama nukittorsaattaajummarpo. Nukittorsaatajuannarpu. Iisusi passavaatsit. Ilissilu. Ja. Adam Evan mitä vaan sun melodisin mega. Adam Evald, jeg ved, hvad det var, han kunne mærke. Men tilbage til det seriøse. Altså det der med at få fremsendt resultater fra hovedkvarteret, hvor selve optællingen bliver fintalt. Og så det der med at sende tingene frem til os, det er der kæmpe store problemer med. Det kan vi ikke, vi har ikke nogen forklaring på, hvorfor det er sådan, men man arbejder på højtryk for at udbedre det. Og vi skal lige have fat i Nuno Isposetsen. Nuno, hvor er du henne? Efter vi har været i KNR, er vi på redaktionen hos Sormitsiaq AG. Der er 11 journalister på arbejde denne aften. Nora Mølgaard er en af dem. Hvad laver du, Nora? Jamen, jeg holder øje med optællingen, og vi lægger ud på internettet, når resultater ligger klar. Og vi skal jo også have udgivet de fysiske aviser, Sormitsiaq og AG. Og det er jo så de sidste forberedelser, vi skal have på plads i morgen tidlig. Men vi venter sådan set kun på et færdigt landsresultat. Altså valg.gl holder du øje med.
Ja, det er utroligt spændende, fordi det har jo sådan set været skiftende billeder, vi har blevet serveret i forhold til de resultater, der er tjekket ind i løbet af aftenen. Og det, der er spændende, det er jo også at se, hvordan de nye partier har overstået valget her, og også hvordan de velkendte ansigter og kendte politikere om, hvordan og hvorledes de opnår genvalg. Har du lagt mærke til noget, der er anderledes denne gang sammenlignet med andre? Altså, hvis vælgerne har været i tvivl, så må jeg sige, at det kan man sådan set ikke undre sig over, fordi der har altså været forskellige partier, der har lyttet meget ens i deres budskaber. Og så kan vi jo så se, at der er 2 nye partier, som sådan set er udløbere fra Siumut. Og på den måde, så bliver det spændende at se, hvordan tingene kommer til at fordele sig. Og jeg kan altså ikke undre mig over, hvis vælgerne har været i tvivl om, hvor de skulle sætte deres kryds. Og også fordi, at de store emner, for eksempel lufthavnsudbygningerne, blandt andet har været et stort samtaleemne under valgkampen. Da vi havde valgt til Inatsisartut i 2014, så havde vi en samlet landsdeltagelse på 72%, og indtil videre må vi sige, at det når vi nok ikke. Det bliver nok en mindre valgdeltagelse. Selvfølgelig kan det ende med, at man har en højere stemmedeltagelse end de 72%, men det vi skal tage højde for, det er, at der er nye partier, som også tager deres andel af vælgerne. Hvornår regner du med egentlig, at vi har et landsresultat? Jamen, det er et stort spørgsmålstegn, fordi vi ved ikke, hvordan og hvorledes, og hvornår de bliver færdige med de sidste optællinger. Altså, vi mangler kun færdig optælling fra 6 valgsteder. Så derfor så kan det ikke tage så lang tid nu, så det bliver mere og mere spændende. Nu er klokken jo over 1. Den er 1:15 næsten. Er du træt? Nej, altså, det kan da godt være, at jeg er lidt træt, men altså, når det er så spændende, jamen, så bliver man jo også grebet af det her, ikke? Så jeg kan først tillade mig at falde sammen, når jeg er færdig en gang. Nora Mølgaard, mange tak for, at du vil være med. Nu skal vi fra redaktionen tilbage til studiet. Ja. Ja. Nu skal vi tilbage til Naleraqs valgcenter. De har uden tvivl en masse at glæde sig over. Malo, er der stadigvæk folk hos Parti Naleraqs valgcenter? Ja, som I måske kan se, så er der stadigvæk nogle mennesker tilbage her. Og jeg står sammen med en måske træt Hans Enoksen. Ja, jeg er jo ikke så ung længere. Og jeg har jo også brugt alle mine ressourcer under valgkampen. Men uanset hvad, så er det jo rigtig dejligt at være her denne aften. Hvordan er det gået for jer i løbet af aftenen? Altså, jeg synes sådan set, det har været en rigtig dejlig aften. Vi har været glade, og vi har også været rundt omkring og snakket, og vi har danset med hinanden, og jeg har snakket med en masse mennesker også. Så jeg har ikke fulgt så meget med i forhold til det, der sker på skærmen. Jamen, der er rigtig mange, der gerne vil snakke med mig, og jeg vil jo gerne prioritere mennesker frem for, hvad der står på skærmen, så det er kun glædeligt. Altså, du er jo tilfreds med det forløbige resultat? Ja, vi har jo haft en lille fremgang, og det kan vi jo kun glæde os over, og det giver os fornyede kræfter til at fortsætte vores arbejde i Inatsisartut. Hvad skal du nu her? Nu klokken er over 1. Jamen, vi venter på KNR, fordi partilederne er blevet inviteret op i studiet til, når det færdige resultat ligger klar. Så jeg har stadigvæk noget at sige, og jeg mangler jo aldrig noget at sige sådan set. Jeg har altid noget, jeg gerne vil sige.
Så jeg står og gemmer lidt på, hvad det er, jeg vil sige til allersidst, når partilederne mødes. Han siger nok sådan tak. Jamen tak i lige måde. Vi har nogle tal fra Kangaatsiaq. Og mens vi var hos Inuit Ataqatigiits valgcenter, så hørte vi Sara Olsvig, formand for Inuit Ataqatigiit, sige tillykke til Siumuts formand for det foreløbige landsresultat. Selvom vi mangler flere forskellige byresultater, hvordan vurderer I situationen nu? Altså i forhold til det, vi kan se, så har Siumut fået op mod 26,6% og har foreløbig en førsteplads, kan man sige, og så Inuit Ataqatigiit har 26,1%. Så derfor så har Siumut et lille forspring, som det ser ud nu. Og på tredjepladsen er det demokraterne, som har opnået næsten 20% af stemmerne. Og så kommer så Baqtinalaraq derefter. Og under 10% af andel af stemmerne er Atassut med 6,0%, og Samarbejdspartiet 4,3%, og så Nunaat Qitornai med 3,4%. Måske kan man sige, at det, der er mest overraskende her, er, at Samarbejdspartiet, som ellers var forventet ville have sidstepladsen, men det har de jo så ikke endnu. Men altså det der med, at Siumut og Inuit Ataqatigiit sådan set det ene øjeblik fører det ene parti, så det næste øjeblik er det andet parti. Det har vi jo set masser af gange tidligere, så det er ikke så overraskende. Lad os se Kangaatsiaq. Vi har tallene, så vidt vi har fået at vide. No, immakami. Massakumme soort ukkuataayukkatittungavigalugit. Naalakkarsuusungortitsinissami. Kikkummitaava ilimagisinnaava. Ima isikkoqaallartilluut Siumut amerlanerustaqarsimapsorulin taakua. Hvis Siumut har flertal, så har de selvfølgelig retten til at sidde ved bordenden og indgå forhandlinger, og det kommer jo an på, ud fra hvilke vilkår de vil påbegynde de forhandlinger, eventuelle forhandlinger, om de vil henvende sig igen til det parti, de har samarbejdet med, eller om de har nogle andre koalitioner i tankerne. Det kunne være spændende. De bløde værdier, hvis det er det, vi skal gå ud efter, hvis man skal styrke mennesket. Efteruddannelse med mere, så er der en side, og hvis det er mere de finansielle områder, som skal styrkes, så er det jo også nogle andre partier, man måske også har mulighed for at samarbejde med. Så det kommer an på, hvilke temaer og hvilke retninger man vil gå politisk. Så man kan ikke sige, fordi at demokraterne har fået så stor tilslutning, at de så er sikret en regeringsdannelse, eller være en del af regeringsdannelse. Nej, altså det kommer jo helt an på, hvordan tingene kommer til at udvikle sig. Det er svært at sige bare lige med knipstag, men altså herunder kan man jo også sige, at demokraterne jo også har udmeldt, at de selvfølgelig også har nogle krav, som de selvfølgelig vil arbejde for, og de ikke bare vil sige ja til hvad som helst, bare for at være en del af en koalition. Så det er også nogle af de ting. Hvad er det de primære, de har meldt ud med, de vil kæmpe for? De vil ikke bare sidde på de varme sæder. De vil gerne kæmpe for at opnå de målsætninger, de har sat sig. Fradrag.
skal det fradrag. Men altså, som Sten siger, så er der rigtig mange emner, og hvilke af de emner vægter tungest. Det kan altså også være afgørende for, hvem der kan sidde med ved bordet under forhandlingerne. Ja, tallene fra Kangaatsiaq, hvis vi kigger på dem, så er der 111 stemmer til Siumut. Det er 38,1% af stemmerne. Og de er i fremgang med 4,5%. Inuit Ataqatigiit, der har en lille tilbagegang på 76 stemmer. Demokraterne er igen tredje største stemmesluger, hvor de har en fremgang på 10,3%. Og Nunaat Qitornai 26 stemmer. Partiet Naleraq har her fået lidt færre, det er 21 stemmer. Og Tassut og Samarbejdspartiet har 1 stemme. Det ser lidt anderledes ud. Kan det passe? Hvis man skal vurdere, hvordan det har udviklet sig i Kangaatsiaq, Otto Jeremiassen. Det er ikke så mærkeligt. Han har fået mange stemmer i Kangaatsiaq, og Hans Aunsen har fået næst flest stemmer, og Niels Thomsen, den tredje, Hans Enoksen, har fået 17, så Rolsvig 15. Ja, man kan jo måske sige, Nikolaj Jeremiassen er noget, man skal bemærke. Og Jeremiassen har jo har taget mange af de stemmer. Det kan være, at det er fordi, han har boet der tidligere, eller hvordan. Det er jo sådan nogle ting, der også kan være med til at tegne billedet. Og sådan er det. Ja, og så Qaanaaq som en lidt mindre by. De står også klar. Siumut har fået 145 stemmer, men en lille tilbagegang på 3,9%. Inuit Ataqatigiit nummer 2. Stemmesluger 106 stemmer. De har en fremgang på 15,5%. Det er et stort tal. Tassut som det tredje største. Nunaat Qitornai som det fjerde. 48 til Tassut, og Nunaat Qitornai 28 stemmer. Og Demokraterne 15, Partiet Naleraq 6 og Samarbejdspartiet 1 stemme. Hvis vi ser på enkeltkandidaterne, så er det Jens Danielsen, Siumut, Mikisoq Thomassen, Inuit Ataqatigiit og Bualuna Kiviorq fra Tassut. Der er top stemmesluger. Hvordan skal vi vurdere det, at Vitus Qujaukitsoq ligger så lavt? Man kan ikke sige, at han ligger lavt. Så lavt. Men altså, hvis vi kigger på de andre byer, hvor der har været afgivet stemmer, så har der været færre afgivelser af stemmer til Nunaat Qitornai, men Vitus Qujaukitsoq, han er jo fra Thule og er velkendt. Det er nogle af de ting, man skal bemærke. Så det er ikke altid, at det er partiets formand, som er stemmesluger i forhold til, hvor folk er bekendt med partier, eller de enkelte partiformand som person, eller hvor de kommer fra. Det er nogle af de ting, vi skal bemærke. Ja, og så har vi også nogle andre tal fra Uummannaq.
Siumut står i spidsen med 279, selvom de har en tilbagegang på 9,3%. Inuit Ataqatigiit, som har fået 121, som også er gået tilbagegang med 7,9%. Demokrater 99 stemmer, og en fremgang på 8,4%. Partiin Alaq 102 med 3,6% fremgang, er det slut 40 med 0,7% fremgang, under der redoner 39 stemmer med 5,7% fremgang, og Samarbejdspartiet 5 stemmer. Har Al-Rahamon hentet nogle stemmer? Nej. Hun har fået 21 stemmer. Det er måske partiskiftet her, der har været det store spørgsmål og afgørende for stemmetilslutningen. Jamen, Siumut står i spidsen, og de har jo stået i spidsen på mange områder, og Siumut har måske været dygtige til at forny deres kandidater langs kysten. Sådan de ting, vi har hørt til hverdag, så er der jo også forskellige nyheder omkring idrætspersoner og figurer og andre personligheder. Det er måske det, der har været deres styrke. De har fornyet sig langs kysten, og i forhold til for eksempel Partiin Alaq, hvis de kan selvfølgelig også mærke det på de tal, og demokraterne. Altså de her ydre distrikter, og det er, man kan mærke, at man er mere overvågende over for de nye. Ja, vi kan forstå, at der er fintælling i Sisimiut på ny, og vi har nu forbindelse med Ole. Hvor langt er I nået? Ja, der pågår endnu med fintælling. Der er en lille uoverensstemmelse, og derfor afventer vi stadigvæk, hvordan tingene kommer til at se ud, og de tager sig god tid, fordi de selvfølgelig skal være nøjsomme, at de skal være nøjagtige, men vi ved ikke, hvornår tallene står klar. Vi kan måske også benytte tiden til at tale lidt med en af kandidaterne, som er dukket op her. Det er en af demokraternes kandidater, Bo Martinsens kandidat på vegne af demokraterne. Du dukker op, fordi du er også utålmodig. Ja, selvfølgelig. Vi er også meget spændte og dukker op og lige vil høre, hvad det er, der gør, at der forsinker at se slutresultatet. Det har været en dejlig aften, det har været spændende. Ja, demokraterne har jo været det parti, der har haft mest fremgang, og I er vist også færdige i jeres valgsted her i byen. Hvordan har I haft det her i aften? I kan vist næsten ikke undgå at være glade. Ja, vi har været ganske stille og rolige og fredelige og fulgt med via tv og internettet, stille og roligt spist sammen og haft en hyggelig samvær og haft kontakt med det, der er i Nuuk og de andre byer, og vi har fulgt med sammen. Det er første gang, du stiller op. Hvordan har det været de sidste 6 uger i forhold til valgkampagnen? Hvordan, hvis du kigger tilbage, hvordan har det været at være dig? Det har været dejligt. Jeg har været helt rørt. Jeg føler, at jeg er blevet modtaget med åbne arme. Det er selvfølgelig hårdt, og man har travlt, men det har betalt sig selv, at vi har været så mange demokrater, og vi er glade for, at vi er blevet modtaget så godt. Hvad er grunden til, at I er blevet modtaget så stærkt? Niels Thomsen har jo været fremme også. Jamen, jeg tror, at helt bestemt, at der er rigtig mange, der råber op om ændringer i samfundet, og det er nødvendigt, og det er dejligt, at Niels også står sammen med os.
Ja, altså man prøver at færdiggøre fintællingen, og vi ved jo ikke, om du er en af de kandidater, der kommer ind i Inatsisartut, hvis det var. Du har jo meldt ud, at du vil være en af de medlemmer, hvis du fik muligheden, at du vil kæmpe hårdt for misbrugsbehandling og det område. Ja, selvfølgelig, men det kan jeg selvfølgelig ikke spå om. Jeg står fast ved mine værdier, og det skal jeg nok føre ud i livet, hvis jeg får mulighed, men det kan jeg jo ikke sige noget om. Men vi vil prøve at give lyd fra os igen, når vi har en føling med, hvornår vi er færdige med den fintælling, der på ny er blevet forsøgt at blive opgjort. Jamen, vi er lige nødt til at høre sådan cirka, hvornår genfinoptællingen må er færdig. Ole har, og vi har vist mistet forbindelsen. Jeg tror, jeg blev spurgt, men jeg kan ikke. Ja, nu går vi til videre og kigger på de tal, som vi har kigget på og analyseret. Hvilke forskelle er der mellem partierne? Jamen altså, de tal vi kan se, og det billede vi kan se, det er altså ikke det store billede, men det er 165 stemmer, der skiller Inuit Ataqatigiit og Siumut, de to store partier. Og man havde jo regnet med, at der fra Parti Naleraq ville være stor konkurrence omkring Siumuts stemmeslugerne, men det er kendetegnende for Siumut, at de også er gode til at kæmpe brav til aller sidst ved falderebet i 11. time. Og det er ikke altid, at der er fremgang i forhold til, hvad man analyserer frem til. Men altså, I følger meget godt med i valg-GL. Det er nogle tal, der hopper lidt frem og tilbage. Ja, altså, de partier, der er førende, Inuit Ataqatigiit og Siumut, de har sprunget lidt frem og tilbage, hopper lidt frem og tilbage, og nu står alting i stampe, fordi der er fintælling. Men altså, I har endda udtalt, at i løbet af aftenen, at man næsten ikke kan have tiltro til det. Altså, men altså, nu har vi fået forståelse for, hvad årsagen er til fintællingen. Altså, lige i starten, så er der en helt overordnet oversigt over, hvordan tallene viser sig. Og vi fik at vide herindefra, at man hen ad vejen er begyndt at opgøre tallene fuldt ud, så vi sidder og venter på, at tallene måske ændrer sig en lille smule, men man afventer de endelige optællinger, før man virkelig opdaterer de tal, vi kan se, for eksempel. Vel, altså, jeg ved ikke, om vi alle sammen er enige om, hvordan tallene ser ud, men altså, det er det overordnede billede. Så ja, men det er meget spændende, hvordan de store partier kommer til at placere sig, hvem der kommer til at skulle stå for spidsen, eller hvem der kommer til at sidde i spidsen i forhold til en ny naalakkersuisut. Og Sisimiut Asia, det er jo spændende områder også, jeg skulle se tal fra. Vi ved jo, Sisimiut er jo højborg for Siumut, og Asia er også højborg for Inuit Ataqatigiit, så det kunne jo være, at der var nogle ændringer. Det er nogle af de ting, der er lidt usikkerhed omkring, men altså ud fra hvad jeg kan se fra min mobiltelefon, så har Inuit Ataqatigiits formand lykønsket Siumuts formand Kim Kielsen med valgets resultat, men altså jeg ved ikke om det holder stik, men jeg ved ikke om de har nogle kendskaber til nogle tal, som vi ikke har haft tilgængelige, som ikke har været tilgængelige for os, eller hvad årsagen er, men altså Inuit Ataqatigiits formand har lykønsket Kim Kielsen fra Siumut med føringen. Ja, og så har vi nogle tal fra Åbernavik. Der kan vi se Siumut
af den store stemmeslur med 146. Nalerak har fået 108, og det er slut 95, Inuit Ataqatigiit 84, og Demokraterne 75, Nunattaqitorner 11, og Samarbejdspartiet 2 stemmer. Upernavik-området, der i Upernavik er det partiet Nalerak, der har været haft mest fremgang, og Aqaluk Rejlman er det slut, han har fået 75 stemmer. Hvad er det, I bemærker her? I forhold til andre byer, så er det et helt andet billede, der viser sig her. Så jeg har ikke på stående fået en forklaring på, altså Aqaluk Rejlman, det er selvfølgelig, det er lidt genkendeligt, og Jens Emanuelsen, han er også fra Upernavik. Men de andre, Knud Christiansen, ja. Jeg kan se, at han også er med blandt de 10, der har fået flest stemmer. Nuka Kliman, for eksempel, har til hverdag været meget fremme og synlig, og som skoleinspektør, og også med forskellige emner været fremme i forhold til sportsverdenen, og i sin egen by, at der ikke har været større interesse for ham, at det er også lidt anderledes. Ja, vi ved jo, at Nuka i forhold til de sportslige aktiviteter har nogle virkelig gode styrker. Også i forhold til Ilulissat og den uddannelsesområde, at han er god til at lede det hører vi jo tit om, men at tilknytte ham det politiske liv, det kan indimellem være svært at analysere sig frem til, om det virkelig forholder sig det således, og han er jo også flyttet fra en anden by til Upernavik, og til hverdag, så kan man måske også sætte spørgsmålstegn ved, hvilken påvirkning det måske også har, eller fra ham, eller af ham. Og nu et lille indslag fra valgdagen. Det kommer ikke bag på nogen, at det har været en spændende dag, som alle har ventet spændt på. Jeg får kuldegysninger i hist og pist, og jeg er spændt. Vi er glade. Ja, vi vil selvfølgelig byde alle medborgerne, eller borgerne, en god valgdag og byde dem hjertelig velkommen. Vi står her ved den gamle kirke og tilbyder kaffe og lidt slik. Og nu står vi ved den gamle kirke fra vores parti, og her vil vi stå og bruge dagen på at stå her og være blandt borgerne, og vi uddeler emblemer og bolsjer. Og vi havde også nogle andre godter, men de er spist nu. Traditionen tro, så har man valgaftener, og de bliver også afholdt her. Det er nok fik salen, og i aften er vi også ved handicap og Vindungerjordok. Åbner dørene kl. 20. I aften glæder vi os til at følge med i Esbjerg og følge med fra Esbjerg. Vores vælgere og vores medkandidater, alle er velkommen til at komme forbi. Vi glæder os. Hvor mange valgberettigede man i spurgte vi valgleder om, og valglederen så 1922 valgberettigede. Og i Gangamut i vores bygd 233 valgberettigede, og i Adamik 137, og i Nabasok 62 valgberettigede, så 2354 stemmeberettigede i alt i Manitok.
Ja, Manitok har også haft livlig aktivitet. Ja, vi skal lige se nogle nye resultater. Det må være de her. Ud fra optællingen af 65% af de stemmeberettigede. Hvordan ser det ud? Det er det store spørgsmål, om det er fra stemmeberettigede, eller om de, der har været inde og afgive deres stemme. Det er tallene, vi kan se, eller hvad det er for nogle tal, vi ser. Det er 26.449 i alt. Der er stemmeberettiget, okay. Ja. Og der er optalt. Ud af dem er der 65% af disse, der er optalt. Og der kan vi se, at Siumut har fået stemme tilslutning med 7.081 og Inuit Ataqatigiit med 6.916 og Demokraterne med 5.173 og Partiet Naleraq med 3.399 stemmer. Og Dasut fik 1.576 og Samarbejdspartiet 1.136. Nunet Daridonnai 906. Ja, det er måske, hvad Sarah havde af begrundelser for at lykkeønske den anden partileder. Ja, det er ikke til at vide uden at spørge hende direkte, men altså ud fra de tal, vi kan se nu, og ud fra det, vi kan beregne os frem til, så kan vi jo, som vi tidligere har diskuteret, så hvis ikke Siumut og Inuit Ataqatigiit danner koalition igen, så har hver især som minimum brug for 2 andre partier for at danne et flertal. Det gælder også Inuit Ataqatigiit. De har også brug for 2 andre partier for at kunne danne et grundlag for at stå i spidsen og for at danne et flertal. Så hvis vi kigger på de, der har været i koalitioner, og hvis vi laver sådan et lille puslespil, hvad kan vi gisne om? Ja, men det er sådan, at Siumut og Inuit Ataqatigiit, så er der altså cirka 17 mandater. Og det er lige 1 mandat mere til at være i flertal. Og jeg skal blot gentage, hvad jeg sagde tidligere. Lidt tidligere, det er ikke realistisk at tro, at der kan dannes et flertal til at danne en koalition ud over Siumut og Inuit Ataqatigiit står sammen. Det vil sige, at hver af de store partier er nødt til at gå ud og samarbejde med 2 andre partier for at danne et flertal. Så vi kan stå med den samme koalition, eller hvad? Den tidligere koalition, eller hvad? Jamen, vi er begyndt at være påpasselige med, hvad vi spår os frem til, men altså som vi tidligere har diskuteret, så er vi altså også nødt til at kigge på, hvad det er for nogle områder, der bliver kerneområder, som man vil vægte og prioritere mest i en regeringsdannelse, men altså de samarbejds- og koalitionsaftaler og grundlag der, og hvis vi skal til at kigge på for eksempel nogle af de værdier kan være med til at være afgørende for, hvilke partier der går sammen og vil danne en koalition, og hvor man kan mødes, og det kan blive helt afgørende for, hvilke koalitioner, eller om det er Greenlands ejerandele, man måske vil købe tilbage, og hvor meget man kan betale sig til at få den hjemtaget, eller altså i forbindelse med de forskellige forhandlinger, i forbindelse med nogle koalitionsforhandlinger, så er det altså en indimellem sætning for sætning, at man prøver at finde fælles fodslag. Jamen her er vi også nødt til at tænke på, at hvad det er,
vælgerne har bedt om, at man skal prioritere. Også i forhold til, hvad det er, man vil have som værdier og grundlag for en koalition. Ja, altså det vil sige deres levevilkår. Ja. Ja, og nu har vi tallene fra Asiat, og det er ikke så mærkeligt, at Inuit Ataqatigiit er førende 716 stemmer, men en tilbagegang på 9%. Demokraterne har hele 10% fremgang med 335 stemmer. Siumut er det tredje største. De har en tilbagegang, men de har 227 stemmer, trods dette, i Asiat. Og Nalerak har fået 186 stemmer. Atasut, Nunattaqitornai og Samarbejdspartiet. Jamen, Asiat, hvad kan man sige specifikt om Asiat? Man kan mærke, at demokraterne er i fremgang. Jeg havde troet, at det var en anden, der ville stå her blandt de enkelte kandidater, men det er selvfølgelig Niels Thomsen, der er spidskandidat her, eller som står som en af stemmeslugerne. De her fremgang, der er hos demokraterne, Niels Thomsen og Nivi Olsen. Det ser ud som om, at Niels Thomsen også har fået indsigt i levevilkårene for borgerne uden for Nuuk, hvordan de er, og hvordan folket også oplever deres levevilkår og selvbestemmelse hos borgerne, og der skal ikke være topstyring til hver enkelt individs hverdag. Den udmelding, de udtalelser, ja, og det har måske også i GU Asiat, hvor der var rigtig mange unge, der stemte på demokraterne. Det kan vi bemærke. Og det er måske også derfor, at demokraterne også har fået deres stemme fra. Men Asiat er stadigvæk en IA Højborg, selvom der er tilbagegang. Ja. Vi har en gæst i studiet. Jeg sidder sammen med Leif Josefsen, som er som en Tsiaqaqis fotograf. Du har jo sikkert taget rigtig mange billeder i løbet af valgkampagnen. Hvad har du bemærket? Jamen, vi står jo klar og allerede forberedt os på, hvordan vi gør, når der bliver trykket på apparateriet. Hvordan vi skal arbejde under valgkampagnen, hvordan vi vil arbejde fra dag til dag, og vi koordinerer det, og hvordan vi skal udføre en tidsplan. Hvordan prøver I at nå alle de her ting, I skal nå? Er det svært? Ja, jeg er jo kun i Nuuk, og det er ønskeligt, at man også kunne rejse med langs kysten, men det er vanskeligt, og det er også dyrt. Ja, valgkampagnen har været i gang, og i dag har vi haft valgdag, og her har du vel også taget billeder her, også i valgstedet. Hvad har du fulgt med i dag? Først og fremmest har jeg fulgt med i valgstedet og taget nogle gode billeder af de mere fremtrædende profiler og prøve at finde frem til dem, hvor de er og hvad de laver og hvornår de kommer op og afgiver deres stemme. Bruger du forskellige slags vinkler i forhold til hverdagen og når der er valgdag? Jamen det er jo så utrolig vigtigt, ud fra hvad vi kan se, hvordan folks væremåde er og hvordan vi tager nogle billeder af den. Du må have haft meget, meget travlt i dag, og jeg er sikker på, at du har haft din kamera med over det hele, og du har jo sikkert også fulgt lidt efter politikerne, ja. God arbejdsløst, Leif Josefsen, og tak fordi du vil være her.
tilbage til Stine. Ja, vi er i Asiat. Lad os lige se et indslag. Hvordan var det nu, det var? Altså, jeg kan jo godt se, at det har været en rigtig god og informativ valgkamp. Og jeg har jo holdt fast i det, som jeg plejer at vælge på. Altså, vi vil jo alle sammen gerne være med til at gøre det bedre for befolkningen, især i forhold til levevilkårene. Det er det, vi helst gerne ser. Altså, det lyder jo, det er nogle fine budskaber, de kommer med, og de kommer også med nogle gode løfter i forhold til, hvordan de forskellige kandidater vil arbejde for samfundet som sådan, hvis det bliver valgt. Jeg håber da, at man vil fastholde de gode ting, man har fået sat i søen. Jeg stemmer altid på Inuit Ataqatigiit, og de har nogle klare budskaber, som jeg sagtens kan identificere mig med. Jeg synes også, at Inuit Ataqatigiit er dem, der har haft en rigtig god valgkamp, og de plejer at realisere deres løfter. Jeg synes, at alle partierne sådan set har haft nogle gode budskaber, og også nogle gode valgkampe, og de fleste har mere eller mindre haft en god fremtræden. De har alle sammen ganske udmærkede budskaber, og det parti, som jeg plejer at stemme på, har jeg stemt på igen. Jeg har altså specielt lagt mærke til, at de unge kandidater har været utrolig velfungerende og veltalende. Og det var en fornyelse i forhold til de politikere, vi kender, som sådan set ikke har ændret særlig meget stil. Altså, jeg synes jo, at de vigtigste områder er at få løftet inden for det sociale område, og jeg sætter min lid til de kandidater, der har haft dette budskab. Jamen, trafikale forhold har der også været peget på. Der er mange udfordringer, som har været utilfredsstillende, og der ønsker vi jo sådan set, at der bliver gjort et stort stykke arbejde for at udbedre det og forbedre det. Jamen, nu har valgkampen jo stået på de sidste 5-6 uger. Det har fyldt meget, både i de sociale medier, men også i vores nationale medier. Hvilken fremtoning de enkelte kandidater har haft. Hvad kan I sige om det, Rosang Moak? Jeg synes, der har været stor forskel på de enkelte kandidater. Der har været nogle kandidater, som har været meget målbevidste, mens der måske har været andre kandidater, der har været måske spillet lidt for meget for at tækkes vælgerne, lige så vel som der også har været ufine udfald over for journalister og mediefolk. Og jeg har også bemærket, at journalisterne, der arbejder med det politiske stof, har været gode til ligesom at stoppe de enkelte, de interviewer. Altså i forhold til partiernes videoer, jamen og også de små klip, vi har set på de sociale medier, jamen der har det været tydeligt, at det var meget følelsespræget, lige så vel som der også har været en del humor, vi har kunne opleve blandt kandidaterne. For eksempel
For eksempel så var der et meget humoristisk indslag med Hans Enoksen, som havde klædt sig ud som en ganske ung og havde et budskab om, at hvis du vil have unge mennesker ind, så skal du stemme på mig. Så skal du stemme på mig. Men jeg mener også at kunne sige, at der har været meget mere dokumenteret fakta med i valgkampen her fra kandidaternes side. Nu skal vi så en tur til Ilulissat. Eller tallene fra Ilulissat her ser de. Det er demokraterne 838 på førstepladsen. De har fået allerflest stemmer. Og det er måske ikke så overraskende, når det er Nivi Olsen og Niels Thomsens hjemmebane. Siumut på andenpladsen med 485, Inuit Ataqatigiit 452, Bartinalark 264, Atassut 155, Nunaat Qitornaq 139 og Samarbejdspartiet 27. Vi kan se, at demokraterne har 22,5% fremgang i Ilulissat by. Og her kan vi så se stemmefordelingen på kandidaterne. Niels Thomsen, demokraterne, ikke overraskende, har fået flest stemmer, 605. Hvis I tager udgangspunkt i de forskellige navne og rækkefølgen her, er der noget specielt at bemærke her. Måske kan man se på Ole Dorf Siumut, som jo har været borgmester, som har bibeholdt i hvert fald nogle af sine vælgere, kan man se her. Man kan sige, at vælgerne i Ilulissat, de har stemt på et bys barn eller en borger, der kommer fra den samme by. Men når det er sagt, så kan vi jo så også se, at Aqqaluk Jeremiassen også har opnået et ganske udmærket valg her. Han fik 117 her til Inatsisartut-valget, mens han fik noget højere til kommunevalget. Hvad er forskellen? Eller hvad er forklaringen? Sten Lund? Jamen det er klart, at når det er kommunevalg, jamen så kandiderer man jo og også har forskellige budskaber i forhold til bys udvikling osv. Mens når man ser på landspolitikken, og når det er Inatsisartut-valg, jamen så er der en tendens til, at man ligesom holder sig til formændene eller lederne af de enkelte partier. Det kan vi jo se. Og det handler selvfølgelig også om, hvordan et tidligere valg hvordan de enkelte folkevalgte har løftet det ansvar, de fik fra det sidste valg, og hvordan vælgerne spår eller vurderer deres resultater. Altså Rosanguar Niels Thomsen, han er utrolig dygtig. Han er rigtig god til at sprede sine budskaber, men han har også en høj uddannelse, og han har også haft en høj position som direktør i Halibut Greenland, og han har også været en kendt sportsmand. Og det er måske på grund af alle de her ting, at han som et kendt ansigt har modtaget så mange stemmer ved dette valg. Og han har også gjort sig godt på Facebooken. I forhold til HS-analysen, der blev demokraterne spået en kæmpe stor fremgang. Og at man regner med, at demokraterne vil få 2 ekstra mandater ind valgt ind. Altså hvis vi ser det færdige resultat for Ilulissat, der kan man så sige, at analysen har ramt næsten rigtigt. Jo, jamen det kan man godt sige. Men bortset fra, at Siumut og Inuit Ataqatigiit har byttet pladser. I forhold til HS-analyserne. Der kan vi sige i forhold til den sidste, der blev offentliggjort, at hvilken vej vinden blæser, og der kan man jo sådan set sige, at
den første analyse holdt vand i forhold til, hvad vi så ved næste analyse. Men uanset hvad, så har der selvfølgelig også været en påpasselighed fra valgobservatørernes side til at komme med for bombastiske vurderinger, og også for mange gætterier. De her mennesker, de her navne, der står her, er der nogle overraskelser iblandt dem? Doris Jensen er ikke med overhovedet, og hun kommer ellers fra Ilulissat. Og når man tænker på, at hun er bysbarn fra Ilulissat, jamen så har hun tabt. Så man må sige, at dem, der plejer at stemme på Doris, måske har